Velkommen til Terapi Vejle. Jeg hedder Connie, og jeg vil gerne invitere dig med på en mindfulness-øvelse. En lille kort øvelse, som handler om tanker. Og den handler om tanker, fordi at 95-99% af vores mennesker vil lade os forføre af vores tanker. Det vil sige, at tankerne kommer til at tage os med ud i deres univers, i stedet for at vi vælger fra og til i, hvad for nogle tanker, der har betydning for os. Hvis du vælger at bruge 10 minutter om dagen på mindfulness, så vil du opleve, at du hurtigt kan skærpe dit overblik over dine tanker, så du får mere overskud af energi i hverdagen. Du øger din selvfølelse, og kropsligt, så kan du få mere balance i din puls og dit blodtryk. Så alt i alt, så kan mindfulness være med til at skærpe dit indre fokus på, hvad der er væsentligt for dig og dit liv. Så allerførst så vil jeg bede dig om at forestille dig, at du står på bredden med en å. Og længere op ad bredden, der er der et stort træ. Og fra det her træ daler der en masse blade ned i jorden. De her blade, dem skal du bruge. Det skal nemlig være dine tankebåde. De her tankebåde, dem fylder du op. Så når du får en tanke, så skriver du den her tanke på det her lille blad. Og lad bladet strømme ned igennem åen, væk fra dig. Så får du en tanke, skriv den ned på bladet, og lad bladet strømme ned ad åen. Prøv bare i et øjeblik at lade dine tanker komme til dig. Uanset hvilke tanker. Alle tanker. Du skriver dem ned og lad dem strømme ned gennem åen. Måske opdager du, at der også kommer nogle billeder eller nogle andre ord. Også disse billeder og disse ord noterer du eller sender du ud på et blad og lad dem strømme ned igennem åen. På et tidspunkt opdager du måske, at du holdt op med at skrive tanker ned på bladene. Du opdager, at du faktisk ikke står på bredden. Du opdager, at du er hoppet med på en tanke. Og er det sådan, at du er hoppet med på en tanke, så vær nysgerrig. Undersøg, hvad det er for en tanke. Hvad handler den om? Hvad vil tanken dig? Hvilken betydning har den? Og når du så har undersøgt tanken, så sætter du igen dig selv hen til bredden. Fører tanken ud på et blad. Og lad den strømme ned igennem åen. Og derpå fortsætter du med at sætte tanker ud på bladet og lad dem strømme ned ad åen. Dette her lille scenarie, det gentager du. Du kan gentage det i 10 minutter i løbet af en dag. Hvis du bruger den her opmærksomhed på dine tanker, vil du opdage nogle mønstre, eller du vil opdage, at der er nogle tanker, der går igen. Du vil kunne vælge mere fra og til i forhold til hvilke tanker, der har betydning for dig. Så den her lille øvelse er nu slut. Og den skulle gerne have kunne give dig en lille idé om, hvad det er, at tanker de kan gøre. Og hvordan du kan arbejde med dine tanker. Men grundlæggende handler det om at acceptere, at tanker er tanker. Og at tanker kommer, og tanker går. Og når tanker forfører dig, så leder du bare venligt opmærksomheden tilbage til det, du var i gang med. På den måde kan du gøre det rigtig godt for dig selv. Tak fordi du fulgte med.